할로윈 파티를 즐기고 여자친구 멜리사의 집에 놀러온 주인공 카슨. 멜리사는 부모님에게 카슨을 인사시키는데요. Hvad er det? Det er Karsten. Hej, Karsten. Hej, jeg hedder Birgitte. Hej, godt at møde dig. Nå, hej. Og velkommen. Karsten. Ja. Nå, det ser ud som om I har haft det sjovt. Ja. 멜리사와 카슨은 둘만의 시간을 보내기 위해 방으로 가려고 합니다. 그때 쿨한 멜리사의 아빠는 맥주를 주며 즐겁게 놀라고 하죠. Værsgo. Tak. Hvad er det, du er klædt ud som? Jeg er Aladdin. Ja. Bare Aladdin. Aha. Hvad var det for et tema? Historiske personer. Ja, jeg misforstod det lidt. 멜리사의 아빠는 카슨에게 친절하게 대해주면서 Tak, fordi 스티그라고 부르면 된다고 말합니다. 오붓한 시간을 보내고 있는 카슨과 멜리사. 멜리사의 아빠 스티그는 시끄럽다며 마치 감시를 하듯 노크도 없이 방으로 들어오죠. Okay, sov godt. Gå ud. Ja, ja, ja. 그날 새벽, 카슨은 숙취로 고생하는데요. 소리를 듣고 나온 스티그는 카슨을 걱정스럽게 챙겨줍니다. Karsten, tag lidt vand. Tak. Klarer du den? Ja. Ja, det er fint. 늦은 아침 집에 가려고 나오는 카슨은 스티그와 마주치는데요. 어색한 인사를 나누는 두 사람. Hej Karsten, godmorgen. Godmorgen. Skal du have noget morgenmad? Nej tak, jeg var på vej hjem, så... Har du set Melissa? Ja, hun er til squash sammen med Birgitte. Jeg tror, de er tilbage om en times tid. Har hun ikke sagt noget? 집에 가려는 카슨에게 친절하게 편한 옷을 빌려주는 스티그. Vil du ikke låne en trøje? Jo, det vil jeg egentlig gerne. Ja, lad os nu se. Nå, ved du hvad? Tag du bare den her. Ja, tak. 카슨은 스티그의 친절함에 알 수 없는 감정을 느끼게 되죠. Jamen, du kan bare få den tilbage her en af dagene, så. Nej, det skal du ikke tænke. Hvorfor står der sådan 2 ender derovre? Det er fordi, jeg har skudt dem. Nå, så du går på sådan noget jagt eller hvad? Ja, ja. Altså, jeg er jo ikke professionel, vel? Det er bare sådan noget hobby noget. 그렇게 며칠 후 멜리사는 가족 여행에 카슨을 초대하는데요. Det har i hvert fald inviteret os med op i sommerhus i weekenden. Meget hyggeligt at tage med sådan. 카슨은 은근히 스티그를 만날 수 있다라는 생각에 여행을 가고 싶어 합니다. Mener du det? Ja. Nå, perfekt. Bare stil den her. Tak skal du have. 마치 스티그를 찾아다니듯이 장작을 패는 스티그에게 조심스럽게 다가가는 카슨. Hej. Hej. Skal jeg hjælpe med noget? Ja, det må du faktisk godt. Du må godt smide noget af brændet op i kurven. Ja, selvfølgelig. 스티그는 카슨과 멜리사에 대한 이야기를 나누는데요. Jo, vi har kendt hinanden et stykke tid jo. Men vi har været sammen i snart en måned. En måned? Ja. Jamen, er det ikke noget, der skal fejres så? Du skal ikke sige til Melissa. Det er lidt en hemmelighed. Nå. Men vi har købt 2 billetter til en koncert med et band, vi er helt vilde med. Okay. Som vi så skal ind og se. Ja. 그리고는 카슨에게 친절하게 장작을 패는 법을 알려줍니다. Skal du lære det? Kom her. Det er en vigtig ting for en mand. Ikke? En gang i sit liv at have flækket brænde. Kom. Okay. Op igen. Du kan også vende den om. Og så. Sådan! Sådan, mand! Ikke? Yes! Sådan, det var næsten første forsøg. Er det godt? Ja, det var fint. 저녁 식사를 하며 스티그는 가족들과 카슨에게
매일 오리 사냥을 가려는데 같이 가자고 하는데요. tror jeg ikke, jeg skal. 아무도 가려고 하지 않죠. Skal du med og skyde ælder? Ej, far, det gider han altså ikke. Nej, nej tak. 하지만 카스는 고민이 많은 얼굴을 하고 밤을 보내게 됩니다. 다음 날 새벽, 스티그의 준비하는 소리에 잠을 깬 카슨. 결심을 한 듯 멜리사가 잠든 사이 스티그와 오리 사냥을 나갑니다. Det er simpelthen... 사냥 장소로 향하는 차 안에서 이런저런 대화를 나누는 두 사람. Det lyder skideskægt. Jeg har altid godt kunne tænke mig at tage med på sådan en andejagt der. Men der kommer mange ender derude i dag, eller hvad? Ja, ja, det er højsæson. Der er masser. De sidder bare derude og venter. 스티그는 오리 호루라기를 두고 왔다며 차 안을 찾아보다가 호루라기를 찾는데요. Der var det. Hvordan virker den der? Sådan her. Og når ænderne hører det, så kommer de på vingerne. Det er fuldstændig uundværligt. 허둥대는 스티그의 모습에 카스는 더 매력을 느낀 걸까요? 점점 차오르는 감정을 주체하지 못한 카스는 결국 참지 못하고 스티그에게 갑자기 키스를 합니다. 당황해하는 스티그. 당황함도 잠시 스티그 역시 같은 마음이었을까요? 카슨에게 더 진한 키스를 합니다. 이성을 찾은 스티그는 차에서 내려 마치 아무 일 없는 듯이 사냥을 하러 걸어가다가 그냥 숙소로 돌아가자고 하는데요. Vi kører hjem igen, ikke? Hej, Carsten. Nå, du så med alligevel. Ja. 집으로 돌아가는 차 안은 정적만이 가득합니다. 다음 날 멜리사는 카슨에게 아빠와 친하게 지내서 너무 좋다고 말을 하는데요. Der i sommerhuset, eller... Altså, det virker bare som om, at I havde det rigtig godt sammen. Altså, er det nu forkert, at jeg siger, at du godt kan lide min far? Og jeg er rigtig glad for, at I har et eller andet sådan... 카슨은 멜리사에게 정색을 하며 화를 내죠. Du ville gerne op i det sommerhus der, og hvad var formålet med at tage det op? Var det ikke, at det var os to, der skulle være sammen? Formålet var sgu da ikke, at jeg skulle være mand til mand med din far. Det har jeg sgu da heller ikke været. Dejligt. 며칠 후 카슨은 멜리사의 집에서 저녁 식사를 합니다. Du kan da hjælpe med at tørre æbleskiver. Værsgo. Ja. Du er lækker, skan. 카슨은 스티그 옆에서 설거지를 도와주며 지난번 일에 대해 사과를 합니다. Tænkte jeg alligevel sige undskyld for det der sidst. 스티그는 괜찮다며 무덤덤하게 반응을 하죠. Jamen, det er helt i orden. 다음 날 카슨은 여자에게 더 관심을 갖기 위해서일까요? 멜리사와 더 시간을 보내려고 하는데요. 바쁘다는 멜리사의 말에 카슨은 내심 미소를 짓습니다. 바로 멜리사의 집으로 달려가는 카슨. 조금 망설이다가 노크를 하는데요. 아무도 없는 것 같아 도망가려는 찰나 문이 열리고 멜리사의 아빠가 나옵니다. 어색하게 인사를 하고 멜리사가 있냐고 둘러대며 지난번 빌려준 스웨터를 돌려주러 왔다고 핑계를 대죠. Jeg tror først, de kommer sent. Jeg har taget din trøje, lånt. Okay, Lånt af dig. tak skal du have. Du ser lidt. 그렇게 카스는 얼굴을 본 것만으로 만족했다라는 마음으로 돌아가려는 찰나 Carsten? 갑자기 카슨에게 잠깐 쉬었다 가라며 붙잡는 스티그. Tag. 스티그는 카슨에게 학교 생활을 물으며 Hvordan går det i skole? 멜리사가 너를 아주 좋아하고 있다고 말을 해주는데요. Hun
Hun er så glad for dig. Det er så dejligt. Hun snakker om dig hele tiden. Som om det er det helt rigtige. 갑자기 복잡한 마음에 울음이 터진 카슨. 울음이 터진 카슨을 보고 놀란 멜리사의 아빠는 카슨을 진정시켜주기 위해 안아줍니다. Undskyld. Jeg ved ikke, hvad det er med mig. 서로의 마음을 안타까워하는 듯 안고 있는 두 사람은 결국 서로에 대한 성적인 끌림을 통제하지 못하고 서로에게 위로를 해주기 시작하는데요. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. 그러다 갑자기 외출을 나갔던 멜리사와 아내의 소리가 들리는데요. 아무 일 없었다는 듯이 흐트러진 옷을 정리하는 두 사람. Hej. Hej. Det var aflyst. Hvorfor nu det? Eller aflyst, jamen, der var overtegnet. Så der, hej Carsten. Nej. Hej. Nå, hyggeligt. Ja, han kom lige forbi. Kom for at aflevere trøjen, den han har lånt af mig. Du ved den, som du har givet mig, den jeg er så glad for. Det var lige i nærheden, så det. 한참을 고민을 하던 카스는 결심을 한 듯 멜리사에게 고백을 하는데요. Det er noget, jeg er nødt til at fortælle dig. Okay. Hvad? Jeg 내가 좋아하는 사람이 mødte en, 생겼는데 som 남자라고 말을 하며 이별을 하게 됩니다. jeg mødte en, som jeg kom til at være sammen med. Hvem er hun? Hvad? Det er ikke en hund. Det er en fyr. 그 말을 들은 멜리사는 화를 내며 카슨을 내쫓습니다. Melissa, jeg er helt vildt ked af det. Du skal ikke røre ved mig. Du skal ikke røre ved mig, sagde jeg! Skrid med dig! Skrid! 그렇게 멜리사와 이별을 하고 아래층으로 내려온 카스는 멜리사의 아빠에게 잠깐 이야기 좀 하자고 합니다. Men jeg går nu. Okay, hej. Ses. Vi taler med dig i 2 minutter. Jo, selvfølgelig. 멜리사와 헤어졌다라는 말을 전하는 카슨. Jeg vil bare sige, at jeg ikke kommer sammen med Melissa mere. Nå. 그리고 카스는 조심스럽게 혹시 아저씨도 나와 같은 마음이면 멜리사와 가려던 콘서트를 같이 가자고 물어보는데요. Jeg har stadig de der 2 billetter til den koncert. 안 된다고 단칼에 잘라버리는 스티그. Jamen, Carsten, nej, Carsten, hør her. Jeg kan ikke. 그럼 산책이라도 같이 하면 안 되냐고 물어보는 카슨. Kunne også bare gå en tur eller et eller andet. Nej. 스티그는 카슨에게 다시는 안 보는 게 좋을 것 같다는 말을 하며 이해해달라고 합니다. Sådan må det være. Jeg håber, du forstår det. Det forstår jeg godt. Godt. 마치 내쫓듯이 카슨을 내보내는 스티그에게 카슨은 아저씨를 알게 돼서 행복했다라는 말을 하죠. Bare sige, 그 말에 for at lære dig. 스티그 역시 같은 마음이었다는 말을 조심스럽게 합니다. 마지막 포옹을 하며 서로의 마음은 같았으나 이루어질 수 없는 현실에 슬퍼하는 두 사람은 그렇게 헤어지게 됩니다. Hej. 처음부터 스티그가 아직 많이 혼란스러운 카슨의 마음을 잘 잡아주었다면 어떻게 됐을까요? 아니면 진정한 용기를 내어 스티그가 카슨을 선택했다면 어땠을까요? 여러분의 생각은 어떠신가요?